Se lydens program til interaktive tavler er en digital udgave af bogstavkortene. Ligesom i computerprogrammet kan man trække de enkelte bogstaver frem. Jeg vil arbejde med ordet tøj. Når jeg klikker på kortene, kan jeg høre lyden. Det blev ikke den rigtige udtale. Jeg kan prøve at vende et kort om for at høre de andre lyde. Det bliver stadig ikke den rette udtale. Jeg kan vende kortet om igen. Og her ser jeg et dobbeltkort, der kan dække Ø og J. Nu kan jeg høre den rette udtale. Øj. Jeg kan fjerne kortet igen ved at trykke på krydset. Her til højre ser jeg en lille menu. Ved hjælp af den grå blyant kan jeg skrive på tavlens baggrund. Jeg skriver legetøj. Ved hjælp af det grå viskelæder kan jeg fjerne en enkelt streg. Jeg kan fjerne alt det grå på en gang ved at dobbeltklikke. Den blå blyant bruger jeg, når jeg skal skrive på bogstavkortene. Jeg kan øve mig, og selvfølgelig skal jeg starte i den blå startprik. Ved hjælp af det blå viskelæder kan jeg fjerne en enkelt, eller ved hjælp af at dobbeltklikke fjerner jeg alt det blå. Jeg kan starte på en helt ren tavle ved at klikke på skraldespanden. Se lydens program til interaktive tavler ved at foreslå ved bogstavgennemgangen, ved træning af skriveretning, ved synliggørelse af et ords lydering, eller bare som hjælpende hånd, når en elev går i stå ved et ord. God fornøjelse.